Altså. Game over, bro. Så er det min fod. Men altså, skal jeg sige dig, hvordan jeg vidste, at den kom åbenbart bare, da jeg scrollede på mit fjernsyn. Hvad fanden? Hans video. Det gør det også for mig. What the fuck? What the fuck sker der? Hvorfor ser der? Okay, er det. Ny rekord. Allerede 40? What the fuck?